Okay. Nøler du tilbage? Luk røven, Svans. Nej, faktisk ikke. Jeg hørte også lige en stemme. Der løber ved mig. Ja, jeg løber... Ja, der stoppede jeg. Ja, du så over på den anden side af vejen. Ja. Hvis du lægger dig lidt længere frem i busken foran dig, så kan du skubbe ned ad vejen. Så er du aimer sådan der på mig. Jeg aimer ikke på dig. Skyd ham. Er død? Nej, jeg tror jeg dræsser ham. Stomach buttocks. Jeg blev skudt i røven. Du blev skudt i røv. Hvor er sneen henne? Er den væk nu? Jeg så godt, de ville gøre det, men jeg vidste ikke, at det var alle. Au. Bro, vi offline raid din... Ja, altså jeg dør der her. Har du noget heals? Salen. Jeg har drop down først. Ja, ikke? Did you see it? On the left side of the door frame, barely visible on camera. Jeg ved ikke engang, om jeg har nøglen. Det kan faktisk være, jeg har nøglen til. Jeg er død. Oh my god. Helt i spillet. Jamen det er jeg venter. Den er bare langsom. A white translucent. Om man fucking åbne det lort. Jeg er ikke inde. Jeg mister alt mit lort. Død. Det må jeg så have været, ja. Død. Er det mit lige? Og lootet. Ja, sygt. Derfor du gerne lige må blive, når det er DC. Jeg stod ved dig, jeg har slet ikke hørt dig blive skudt. Jeg stod sådan 20 meter væk inde i huset. Det kan ikke være ja, det kan ikke være rigtigt. Der ligger en drawbridge og noget, jeg kan ikke have den. Er det dig? Der hvad? Står der ikke. Nej, der er en player. Okay, det var bare en player.
kunne jeg bruge det som sådan en slags cement. Hvorfor er du aldrig... Hvorfor sender du ikke billeder af det? Jeg vil hellere se billeder af det. Han er tilbage på sit lort igen om der. Such an owner. Hvad fuck det er der, mand? What? No! Yeah, got a player here. Holy mackerel. Fucking fedt at få dem til at skyde hinanden. Ja. Oh. Mango på den store i baggrunden. Det er det sygeste, mand. Det er det sygeste. Du kan ikke spille takker sådan der. Lad os bare rykke hen til nødnummer. Prøv at holde. Tror der ikke noget? Banditernes stamme, en stormand, Duki, Joklis søn. Level 60. 13.000 timer. Fucking. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Hvordan lægger jeg mig ned? X. Det skal jeg ændre. Der løber nogen. Og With Maxine og brain at skibbe de tåle med risler og Bagved. ja, skål. Kan du se noget så overhovedet? Det er fandme svært, mand. Jeg er død. I think we're gonna get fucked if we go in here. Eller ham gå først. Yep. Jeg har ikke scope til det. Lad min. Ja. Så. Det er ham. Det her.
Fucking tegnefilmsted. Ja. Han ligger med den ene hånd sådan under hovedet. Jeg skød ham i aflåst sideleje. Han faldt i søvn, mand. Du er lige foran mig. Men jeg fik min credits. Høj, mand. Der er en lige oven på mig. Er du blå container? Lige ved kanten her? Jeg hopper nu. Okay. Hopper nu. Det er mig. Er det ikke? Det er dig. Skød du lige på mig? Fuck laver du, mand? Ja. Der er en bag os. Jeg har sagt det så der er en gange. inde i medcam, så der løber rundt også. Jeg er så Ja, forvirret. ham jeg står, er det S efter?